og slappe af, når vi starter anden halvleg. De kan sådan set godt spille. Sammen. Vi laver lige nogle udskiftninger, for at alle kommer til at spille Thomsen. Du går ud, og Jonas kommer ind i stedet for dig. Som forsvar? Ja, som forsvar. Og Kok, du ryger ind i stedet for Mads på højre kant. Og Josef